Du kan så prøve at ramme den. Ja. Vi skal morgen på hinanden. Ja. Skal jeg rykke her? Nej. Box. Nej! Nå, men så går vi lige ud og sætter dem op. Ja. Hej, Hvad er det? Velkommen. Tak for at se dig. Lige måde, har du det godt? Ja, det har jeg da. Nå, det er dejligt. Om dig? Jo, lige bortset fra maven, så har jeg det også. Hvad fanden er det? Hvad er det? Der Det er kamera. 360 grader kamera. Ja. Et kamera. Eller 180. 160. 360 hedder det. Det er så sjovt. Yes, 2 stykker. Hey! Altså, du så det ikke. Du fik det på film. Det er spottet. Er det en 9, jeg skal ramme? Det er på noget. Ja, 9. Er det en 9, jeg skal 9, 5. En negner. det er lige lidt længere, skal der så Har du spillet golf, Henrik? Aldrig. Var der et eller andet talent i det der? Ja, det har jeg. Ved du hvad, det har han sådan lidt i alting, Jens, hvis du spørger mig. Sådan har jeg det. Jeg vil jo nærmere sige, at så har vi fundet det. Han kan lidt af alting. Wow! Ja, det vil sige. Ja, den er da ikke ramt i endnu. Nej, men den er Det blev godt. Det blev golf her. Så er det dig, skatter. Skal du prøve nogle gange? Jeg scorede lige så mange point som Jens og Tine. Men nu kommer Lone Beyer. Nej, nu skal I holde op. Jeg er ikke god. Jeg kan ikke spille golf. Så kommer der lige 4 Det er da dig, på der kunne en spille gang. golf. Ikke? Ja, vi meldte os jo til golf. Jeg kan slet ikke huske, hvordan det er. Det gik slet ikke. Hvad skete der lige det? Ja, det ved jeg sgu da heller ikke. Det lyder sjovt. Lone spiller kun Lone Beyer golf. gav den 2 gange. Lone spiller kun golf i godt vejr, så de 2 dage om året synes vi var for lidt. Ej, hvor er du ikke sød. Så det er dig, jeg generer. Det er da vejret, jeg er pisse træt af. Det hjælper ikke noget med de der Jeg ved ikke, om det er fordi. Ej, så... Var det dårligt, mand. Undskyld. Det er på film. Ja. For evigt. Så igen. Nå ja. Du smider bare nogle flere i hul. Det kan jeg ikke. Jo. Det tænker jeg ellers faktisk var en rigtig god idé. Hej. Ja, det er godt, skat. Men nu bliver det svært. Prøv at ramme kameraet. Jesus Christ. Mette, du er tidskigger. Kan du klare det? Vil du så have tid på folk? Så, det kan vi prøve lige via. Jeppe og Kirsa, I er lidt forsøgspersoner. Så hvis I lige kommer op her, så... Og det er altså, der er ikke noget prøve, I er bare de første, men I kører igennem helt blankt, for vi kan se, hvordan det går. Så opgaven går ud på, lige at se de øvelser, I kommer ud på, I skal skiftes hele tiden. Duk, frem og tilbage. Ikke? Så det første, I skal gøre, I skal ned, og så skal I score 50 point i dart. Ja. Okay? Og det er burpees. Nej, i alt. I skifter til at kaste en pil, og når I har 50 eller over, så fortsætter I til næste øvelse. Når I er færdige med den øvelse, så fortsætter I ned til stangtennis. Der skal I score 15 point. Mette siger... Jeg må lige spørge om noget. Må Jeppe godt lave det der golf alene? Nej. Man laver en ad gang, og man skiftes hele tiden. Jeppe, lige anset, hvis du har lavet den sidste pil der, så er det Jeppe den første. Har du lavet den sidste der, så er det Jeppe den første. Hele tiden skift. Så Mette, du siger bare, når du er klar, så sætter vi først hold i gang. Jeg skal tage ned fra 3. 3, 2, 1 og sige klar. 3, 2, 1, klar! Må godt løbe.
Okay, vi tager lige her. Så mig. Det er triple 5. Ja, det er pisse godt. Og nu det tager alt for lang tid. Ja. Vi skal lige regne ud, at vi ikke tager for mange. Ja, det går godt, det der! Okay. Ja. 15 point. Så er det dig. Hurtigt. Vær klar, Jeppe. Det går ikke. 3. Hans klunker sidder fast! Hvad? Hans klunker sidder fast! Ja. 3. Ja. Så lå det ikke dig, Kirsten. De er svige. Ej, kom nu. Kom nu, en mere. Sådan der. Rolig, skat. Træk Okay, så okay. Vi kører bare. Sådan, der er noget rigtigt der. 5, 6, 7, 8. Ja, det må være... Jo, vi har 10. 10. Det er tid slut, ikke? 3,46. Du stoppede den for sent. Det bliver også startet. Det synes jeg. Nu er du lige. Du skal da gå Ja, igen. lige 2 centimeter mere. Nej, han skal ramme den røde. Og, ej, det var for meget. Lidt tilbage. Ja, der. Og så prøver du lige at slå 30 cm frem. Det er flot, det der. Sådan. Sådan. Så er der noget med en kølehoved. Nu skal jeg ramme den sorte, så begge to ryger igennem. Jamen, det gør du jo bare. Det kan du jo selv se, hvad du skal gøre. Nej, det er jo ikke sikkert. Okay, 40 cm. Nej, til højre med køllen. Lidt til højre. Med det hele? Du skal snart skynde dig, Jens, fordi tiden går 3 cm forreste del af køllehovedet. Hvor lang tid har Nej, vi her? den anden vej. Jamen, ja, det er... Sådan. Så giver du den. Rammer jeg den sort nu? Ja, hvis du rammer bolden. Sådan. Sådan. Så har jeg 2 slag. Jeg har et til, ikke? Men skal han ikke igennem den vej? Ja, man skal igennem den. Ja. Ja. Undrer mig over, han ved, hvor den bold ligger, mand. Han kigger jo. Hvor langt hen... Er der en meters penge? Ja. Ja. Okay, er det lige ude det her? 80 cm. Du skal lidt mod venstre. Det er live til Lidt mindre end en meter i. Nå, men du skal den vej op. Ja, nej, forstår ikke. Jeg skal den vej igennem. Jeg skal ligge foran Ja, så må buret. du 75 cm. 75 cm op. Ja, og så skal du lige ned. Ja, det er fint, Så er jeg har det ikke sorte. Mette, nu guider du ham simpelthen direkte herover. Hvor langt er der ned til den røde kugle der? 1,5 meter. Fint, om man skal gå igennem buret før. Ej, det var sgu forbi. Ramte jeg ikke den røde? Fint, om man skal gå igennem buret før. Ej, det var sgu ud af vejen. Nej, det kan ikke være rigtigt. Desværre. Du var tæt på. Så er det... Men du gav den jo også et ordentligt Ja, der har godt. du tænkt dig at ramme den Du røde. sagde også 5 meter. Så det vi Nej. skal, det er stille og roligt Hvad igennem. Jens siger over? Ja. Og så Så er den det der jo vej. derfor, når vi... Kan du ikke. Hvad er det? Det var en opbakning. Jamen, Prøv nu lige at se her. hvordan skal jeg kunne Prøv lige at se forklare det? der. Der. Kan du se, den kan gå lige igennem. Nå, okay. Okay? Så den skal bare i den retning Ja, der. okay. Er det sådan her? Jamen, du skal have den. Nå, for helvede. Ja. Bye bye. For helvede. Ned med hovedet. Er det sådan der? Ned med Ja, hovedet. ja. Sådan. Det er Du højre. siger det. Ned med hovedet. Helvede. Hvor meget skal den have? Sådan der? Det var ellers godt. 40 cm. Hvordan kan jeg se det? Der. Ja, Det er mere simpelt. ja, 40 cm. Hvad skete der? En bue. Hvad? Du kommer lige igennem. Begge to. Nej, Du kommer ud her. Ud der. Og så er et slag tilbage. Ja. Hvem er den røde? Hvor skal den røde hen? Det skal den vej. Så den har jeg 2 slag på egentlig. Ja, det har du, hvis du rammer. Du kan jo bare give den en lille bitte, så du kommer til at ligge der. Ikke? Om jeg skal herop. Hvad er for en bue? Kommer jeg igennem den her? Ja, du skal igennem den bue her. Så jeg skal lige have 2 slag på den røde, skal der?
klar? Okay, men du giver den bare. Jeg slår du bare. Ja, lige det ud. Ja. Så skal du det tilbage, og så skal du igennem igen. Og det er den der, jeg skal igennem. Ja. Du kan bare køre tilbage, og så køre Du kan igennem. bare ramme den sorte, og ryge den igennem. Nå, jeg kan skyde den. Hvis jeg rammer den sort, så ryger begge to ud igen, og så kan jeg skyde igen. Okay, det prøver jeg. Er du klar, skatter? Ja, men du styrer det jo selv. Hvorfor det? Hvad skal jeg? Du får ikke nogen ekstra slag ved at ramme den sorte, for den ligger jo på. Men jeg skal ud, og så skal Ja, det er jeg rigtigt. igennem. Det du kan også bare ligge der lige i midten. Midten? Ja, helt. Du kan også bare ligge der der. Det sker der ikke noget ved. Så ligger jeg jo ude. Nej, det gør du da ikke. Bue, det er jo her. Eller her. Jamen, jeg kommer ned igennem her, og jeg er igennem den der. Hvis jeg ligger i den her, ligger jeg jo ude. Jeg ikke spiller kun Rocketman. Den er lidt trine. Der er 2 meter. Ja, han kan ikke lide det der. Så er det mig, ikke? Altså, Jeg har et slag nu. er det bare mig, Mette og 2 slag på dig. Gita eller Susie, vi bare skal gå og sige det der klarer de selv? Ja. Fordi jeg føler det lidt lige meget med min Så indsats. spiller vi bare videre. Hvis det her, det er spil af tid. Nej, undskyld skatter, men du spørger mig. Ja, så starter du Det er jo lige mig. Ej, nu stopper I. I klarer det selv. Nå, der er gået en halv time. Nej, der er